Kim, vores kære gamle ejer, han råbte: "Mine damer og herrer, så er der sidste omgang. Skynd jer op i hånden!" Mia, du har lige klapset, og hvorfor var det, du gjorde det? Jeg er blevet væk i dag. Jeg er ikke på Kultorvet i dag. Jeg sidder på Frederiksberg, jeg kunne ikke finde ud. Det siger lidt om, hvor tit jeg hænger ud på Kultorvet. Vi er på Café Zweig. Der er også sket noget andet. Ja. Jeg drikker en øl. Ej. Jeg drikker en stor Tuborg. En halv liter af slagsen. Det er sgu ikke en Tuborg. Hvem har ringet dig op? Men Mia, jeg troede ikke, du drak fadøl. Det fik vi da fandt ud af for et par episoder siden. Ja, men det er fordi, nu er jeg kommet lidt udenfor. Det gør jeg meget sjældent. Jeg sidder jo altid nede på Lammet eller Rosengården. Så i dag så har vi jo taget ud og besøge min ven. Jeg har en ven. Han hedder Jonathan. Han sidder lige her. Det er Jonathan. Og Jonathan drikker øl. Nu hvor vi er kommet ud og besøge der, hvor han har arbejdet som bartender, så skulle jeg jo have det, som han bestemte. Og det var en øl. Ja. Hej Jonathan, jeg hedder Nicolaj. Hej. Der er ikke noget møde dig. I lige måde. Du har virkelig en god stemme. Jamen, jeg har lige sunket den lidt. Til programmet. Sænket den. Sænket den. Vi er stadig til en god start her, når jeg ikke har grammatikken i orden. Det er hans bartenderrolle. Den er lidt sådan dyb i den. Ja. Det er, når vi har fået fri og har eftersædet stemmen. Eftersædningen. Eller hang. Hang. Ja, Nicolaj, nu har du jo også været med til hang på Lammet. Det har Jonathan jo også prøvet et par gange, eller to. 300. Apropos det, du lige gjorde, da du stillede øllen, så gjorde du det meget forsigtigt. Og hvis du kigger rundt på mikrofonerne, så kan du se, at over på Mias, den ser lidt anderledes ud. Fordi at hun er sådan meget fysisk i sin kommunikation. Jonathan, vi er jo her på Zweig, fordi du har arbejdet her. Det er rigtigt. Ja. Okay, tak for i dag. Jamen, Men ej, det er faktisk, jeg vil lige sige, Jonas han har arbejdet her i 10 år. Det var i juli 19, at jeg havde min sidste vagt med her. Jeg er kommet her siden. Mm. Men, er du sådan lokal til området? Ja, født og opvokset 500-700 meter herfra. Ligesom. Jeg havde også nogle gode venner, der boede lige rundt om hjørnet, og der var det her jo simpelthen et af de steder, man bare gik ned. Jamen, det var der også. Det var der også. Det var min forældre kender, Kim, som var den gamle ejer, mens jeg var ansat. Og det var derfor, jeg fik jobbet som 19-årig. Altså, nepotisme er jo fint. Det kan jo noget, når det kan noget. Ja. Og det er forfærdeligt for folk, der er udenfor. Og vi har alle sammen prøvet at være forhåbentlig på begge sider. Men ja. Jeg siger, det er jo ikke hvem som helst, der får lov at være til hænge på Lammet. Altså. Nej, det er det, jeg mener. Nej, det er... Kontakter. Ja. Kontakter. Og det er jo sjovt, at når vi sidder her onsdag i dag, at vi så begge to, både Jonathan og jeg, var forpligtet til at sige tak for sidst, fordi det er jo ikke mere end 72 timer siden, at vi så hinanden, efter jeg bare lige skulle ud og have en stille øl. Skulle bare lige ned og sige hej med en kammerat. Ja. Jamen det skulle Jonathan også i fredags. Han skulle bare lige ned og drikke en øl med sin veninde. Ja. Jamen, det er noget, jeg siger til andre. Jeg skal bare lige. Ja. Men jeg har aldrig troet på det selv. Og det er heller ikke, altså du ved jo godt, når du kommer ned til mig, så det er ikke bare en. Men det har jeg fundet ud af. Men nu sidder vi jo her en smuk, lidt stormfuld og regnfuld aften på det smukke Frederiksberg. Og noget af det, vi har talt om tidligere, det har jo været, er der ligesom en signaturdrink? Og inden vi kommer ind i det, så har du allerede hentet noget til os? Zweigs signaturdrik har altid været en fadøl, en tjekkisk fadøl. Er man til de lidt stærkere sager, så kan man få det, Hvorfor kigger du på mig, når du siger det? Fordi jeg tænkte, at vi alle tre... Jeg har taget tre med ud i aften, for jeg tænkte, at vi alle tre skulle prøve det. Ja. Er man til de lidt stærkere sager, så har vi det, der hedder en Petrovka. Det er sådan en Zweig-klassik. Altså, det er sådan lidt... Enten så bestiller man en stor fadøl, og så hvis man skal have en sidevogn, så tager man en Petrovka med den. Og nogle af gæsterne kan lide den fra hynden, og andre kan lide den fra køl. Så vi har begge det endda. Men i dag har den kommet fra køl. Sådan. Jeg skulle lige til at sige, at vi har forhåbentlig fået den, der var på køl. Det smager lidt af juleaften. Det smager lidt af jul. Og hvor, hvad for en... Hvad er det? Er det sådan palinka? Er det vodka? Er det, hvad er det? Jamen, det var der, hvor jeg skulle være smart at høre på, men det er jeg ikke, for jeg kan ikke udtale mig om. Nej, skal jeg ikke smage på det? Men jeg synes bare, vi skal... Smage den. Okay, så gætter vi, hvad det er bagefter. Er det ikke meget sjovt? Jo, det er sådan en hvid likør. Sådan en vodka-agtig likør, ikke? Skål. Skål. Jeg tror, jeg skal chase. Du har ret, den smager af jul. Mm-hmm. Smager af brunkager.
den smager brunkager. Den er så lækker. Ej, den er ikke ubehagelig. Den var overhovedet ikke slem. Nej, den er så. Altså sagde hun efter, hun havde bællet øl. Ja. Den er så, og den holder sådan noget 40. Gør den det? Ja, ja. Officer. Okay, jeg havde forventet noget meget sådan brænden hele vejen ned. Der var den faktisk, altså rest af bussen er værd, jeg vil sige, jeg vil sige, dem som er lidt mere erfarne inden for alkohol, at sige det sådan på en pæn måde, de drikker Slivovitz. Mm. Ja. Og der stiger jeg af. Altså, ej, det kender vi jo godt. Altså, det kan de skænke mig, hvis I gerne vil have mig væk fra barn, så flyver jeg direkte ud til toiletterknækken. Det er sådan, jeg har det med sambuca, faktisk. Ja, Starka. Starka, det drak jeg sindssygt meget på mus i mine unge dage. Og jeg tror virkelig, jeg ved ikke, hvem der har fundet på Starka. Det er jo nogle polakker altså, i byen Stettin. Ja. Det er sådan, altså Starka, det er der, hvor man sådan, der bliver man dum bagefter. Det er lidt ligesom, hvis de der mennesker, der kun går ud til julefrokoster en gang om året, de drikker snaps. Sådan bliver jeg, når jeg drikker Starka. Jeg bliver helt tosset, altså. Ja. Altså, Mia, på dit værtshus, Det Hvide Lam, i lørdags, der var der en ung gut, der kaldte mig... Fredag. Jonas. Fredags? Okay. Ja. Var der en, all the same. Jeg var der også i fredags. Nå, ja, det var senere. Ja, det var senere. Du kom tidligere. Jonas, han kom faktisk lige efter dig. Der var en ung gut, der kaldte mig for Jonas i et kvarter. Det er løgn. Mens han gav mig en pep talk. Det var virkelig smukt. Fedt. Hvad siger man så? Tak for... Jamen, jeg spiller altid med. Altså, sådan, jeg lader dem altid... Altså, jeg sejler over landet i foråret sammen med en masse kendte mennesker, blandt andet Rosa fra Den Store Bagdyst, og hun kaldte mig konsekvent for Joachim, Jonas, Johannes i 17 dage straight. Alt med jøde på nær Jonathan. Ja, jeg købte mig helt ind i den hver gang. Jeg synes, det var herregrineren. Jeg var sådan, Jonas, kan du ikke sejle langsommere? Sådan, jo, helt sikkert, Rosa. Det skal jeg nok lige prøve ude på landet. Så jeg har ikke noget imod det. Altså, hvad kan man gøre derude? Der kan man jo ikke lige gå ned og råbe på toilettet, eller begynde at finde nogle andre venner. Eller? Jeg har aldrig taget noget. Altså, jeg har aldrig blevet sur over, at nogen har kaldt mig noget forkert. Det er jo så naturligt, jo. Mm-hmm. Altså, det er ikke for at høste point eller noget, men det, er sådan, det gør mig intet. Altså. Og du tror, er det fordi, du har noget med din branche at gøre, tror du, at du er vant til at gå i rollen? Eller? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror mere bare, at det er sådan... Altså, du ved, man er ude og navne og ansigt og sådan noget. Det kan være meget forvirrende. Det kender vi alle sammen. Nu skal vi jo lige være enige om, at Jonathans branche er jo bartenderbranchen, for det er jo det, vi snakker om i sidste omgang. Det er det faktisk. Det har den i hvert fald været i mange år. Nej, det var en stadigvæk. Det er den stadigvæk. Hvornår har du sidst stået ved en bar? Jeg er der i barne hele tiden. I barne. Og jeg skal ikke sidde og sige, at jeg er stoppet med at være... Det er sjovt, for det er rigtigt. Ja. Han har lovet mig en chance på Rosen sammen med... Hvem fanden var det, du blev enig med dig selv om? Jo, du har. Til din fødselsdag, hvor jeg havde drukket dig good and drunk. Jeg tror, det var sammen med Johannes. Ja, okay. Ja. Hyggeligt. Det vil jeg gerne. Men du har været bartender her. Lad os prøve at komme tilbage. Jeg slukker lige for Mias mikrofon her. Det står jeg ikke. Nej. Jeg vil sige, da jeg optog Mia første gang, du var jo off the charts. Altså, jeg var nødt til at skrue så meget ned for dig. Og det tror jeg, det kender du måske også, at... On fire. Ja. Der er forskellige her. Ja, der har forskellige setups. Men stedet her, som... Det er helt fint. Det var for drille. Undskyld, det var for drille. Det er fedt, var du godt selv kunne høre det. Ja, det var med, jeg ved det godt. Undskyld. Da du startede med at arbejde her, hvad var det for et sted dengang? Zweig, den her... De skiftede ejer i 19. Hmm? Det var ikke derfor, jeg stoppede, men de skiftede ejer i 19. Og de nye ejere er nogen, som ejer en masse popper rundt omkring København, så de optimerede stedet rigtig meget. Det er faktisk det er utroligt fedt. Jeg nyder at komme her. Men det gamle Zweig, vil jeg tillade mig at sige, havde mere sjæl. Så det var sådan et sted, hvor i hvert fald mit indtryk af det, som bartender hernede, var, at rigtig mange politikere kom herned, rigtig mange forfattere kom herned, rigtig mange skuespillere kom herned, rigtig mange musikere kom herned. Publikummet var fra 30-35 og op. Der var ikke de klassiske med alder, kærlighed og respekt, fordi jeg ender der sikkert selv en dag, men sutter i baren. Alkoholen var lidt dyre. Vi har ikke Tuborg, vi har ikke Carlsberg. Vi havde kun tjekkisk fadøl, fordi Kim, min gamle ejer, var kæmpe tjekkisk ølfan. Så ølene kostede henholdsvis på det tidspunkt 30 for en lille og 50 for en stor. Det skete ligesom sådan... Du ved, folk sådan sprang ligesom vores værtshus over, at i 18-25 år, når de gik i byen, de var sådan, vi skal ned og have en billig flaskeøl, og det havde jeg også lyst til på SU. Men jeg arbejdede her, så jeg fik det jo ret billigt. Det var sådan meget, uden at lyde smart omkring, det var sådan meget intellektuel crowd, der kom hernede. Må jeg bryde ind?
Havde I stamgæster på den måde, vi også har? Vi havde rigtig mange stamgæster. Ja. Vi havde, vi kaldte vores stamgæster, vi havde sådan 5-10 stamgæster, hvor der i hvert fald sad 6-7 stykker i baren hver dag. Og man vidste, hvad de drak, og man vidste, når de gik hjem. Du var på fornavn, og du kendte deres historier, og de kendte min, og de her dejlige, meget dejlige mænd. Vi kaldte dem for Mensa-klubben, fordi vi jo synes, de var så kloge at høre på. Fedt. Faktisk, jeg er vild med det. Men faktisk så, nu har vi lige grinet af det, men det der var det sjove med det, det var, at mange af dem var faktisk hamrende intelligente. Ja. Så det der var fedt for mig ved at være her, de kom herned, og så slugte de alle 5 aviser, der var der. Fra alle politiske lejre, slugte dem alle sammen. Og man kunne snakke om alt, jeg kunne spørge dem om alt fra... Altså, hvis jeg havde en eller anden opgave på HF, så spurgte jeg dem, hvad fanden var det lige, der skete i 1880? Nice. Nu skal jeg fortælle det, sådan. Og så byder den næste ind, så jamen, det var fordi, og nu skal jeg lige tænke på det. Altså, det var sådan... Men så fik de vel også dialog omkring det? Ja, ja. Altså, så sad de vel også og ligesom sådan fik noget af hinanden, tænker jeg. Helt sikkert. Selv over en øl. Helt sikkert. Og så havde vi selvfølgelig alt imellem jo. Altså, vi havde en, en gæst hernede, som kom en gang imellem en gang om måneden, som vi alle sammen vidste. Det var ligesom sådan en ting, at man vidste hernede, at han var skizofren, og han kom ned en gang imellem, og så skete det hente, at han tissede på barstolen, og så må vi ligesom hjælpe ham med at komme ud og finde en taxa og sådan noget. Men han kom ned, og det er noget, som jeg har aldrig glemt den sætning, men han kom ned, så satte han sig sådan, god aften, Jonathan. God aften. Ja, nu skal jeg drikke mig ædru. Jeg vil gerne bestille en stor lys. Ja, det skal du få, selvfølgelig. Det var ligesom hans åbningssætning. Og nu skal jeg drikke mig ædru. Ja, og ved du hvad? Hvad betyder det? Jamen, det har jeg reflekteret over i mange år. Ja. Og jeg har selvfølgelig også snakket med det med mine andre bartender, som jeg havde som kollegaer. Og vi sådan er lidt kommet frem til, at verden kan godt være meget sådan hostil og meget mærkelig. Så jeg tror, hans måde at referere til at drikke sig ædru på, i virkeligheden handlede om, at være sådan, nu anskuer jeg verden på en mere sådan tilgivelig og normal måde. Altså, det er sådan, den burde fungere, apropos filmen Druk, eller sådan. Ja. Altså, der er sådan... Det giver helt vildt meget mening i min verden, det der med, at han garanteret har det federe, når han har en promille, og tænker mere, reflekterer mere. Det giver sygt meget mening op i mit hoved. Plus, han er psykisk syg, så manden har det ikke godt, når han er ædru. Det er vel hans måde at medicinere sig selv på. Og jeg siger ikke, at det er okay så at skulle drikke hele tiden for at få det bedre, men jeg kunne godt, fordi han blev aldrig fuld. Altså, han fik et par genstande, og så gik han. Ja. Om han så gik videre for at drikke sig pisse, det ved jeg ikke. Men vi ved i hvert fald, vi så tit, at han tog en taxa fra, hvor han kom fra. Så man må lige gå ud fra, at han enten tager på sin stammer. Han har haft en ruteskat. Præcis. Ja. Ja. Præcis. Jeg var på arbejde en tirsdag. Der er en eller anden stor konference over i Falkonersalen, som ligger tæt på. Jeg har ikke fået noget at vide om, at den konference er der. Det er fint, og der er en masse mennesker og sådan noget, men de går ret hurtigt. De er der en time og sådan. Så er der et lille selskab tilbage på 5 personer. Tirsdag aften, jeg har styr på det. Det er stille og roligt. Og der er den her nydelige ældre mand, som holder hof for det her selskab. De har altså sådan nogle tags rundt om halsen, og han er sådan, de snakker alle sammen engelsk, og man kan godt mærke, at nogle af dem er danskere, nogle af dem er, det ved jeg ikke, fra London, nogle af dem, de er lidt forskellige steder fra. Og han kommer meget hurtigt op, da de kommer, og siger sådan, jeg skal lige betale, altså jeg har regningen, så kan du skrive en regning, og bare altså, lave en regning for os. Så selvfølgelig gør jeg det. De er der ret længe, 5-6 timer, og da klokken er toiletstykker, så lukker jeg. Og så siger jeg til bordet, at nu har vi lukker nu, det sidste omgang, så stopper jeg. Jeg lukker bare regningen, så okay, så bare kom op med mig, så kom han op. Og så min chef havde ikke alle de fancy sådan betalingsting, så det var helt old school, kortet igennem en automat, ikke? Eller en chip. Men dengang var det specifikt sådan kortet igennem, ikke? Åh nej. Ja, så kører han kortet igennem, og han er sådan... så sådan, det er afvist. Han var så flink. Han var sådan, kan du ikke lige prøve igen? Så jeg prøvede igen. Og sådan, så kiggede jeg på det. Og så sådan American Express. Ja, det tager man ikke i sådan... Som jeg, i titanium, som jeg aldrig har set før. Og så sådan... Det er black card, så kørte jeg det igennem igen. Og så sådan... Og han havde godt snakket om, at hans børn...
pendlede mellem London og Schweiz, og det var ligesom hans hverdag, og ja, og børnene gør det, og de klarer det godt, og han boede der, og London, og så han kunne bare gøre det. Så han må bede nogle andre om at gøre det. Morgen efter vågner jeg, og så siger jeg, skal lige google det der. Og så fandt jeg så et billede af det. Og så er det så sådan et American Express-kort, som kun 100 i verden har, som er det, som kun milliardærer har. Altså der, hvor det er sådan noget plus 100 milliarder på kontoen. Jeg har også haft snit i. Jeg har haft snit i hånden. Det var på så fucking grineren. Men det gik igennem ned på lammet, vil jeg okay. sige. Jamen, Kim var så undskyld, han sådan, ikke. Man får det igennem, man får det i hånden, og så tænker man sådan... Nå, altså sådan i går, altså sådan den, da jeg vågnede der og fandt ud af, at det der kort krævede sådan noget 100 milliarder på kontoen, ja. Og der er sikkert nogen, der lytter efter, som er sådan, jeg kender the facts, det er ikke rigtigt, det kræver kun 3 milliarder, eller sådan, det er i hvert fald, sorry. Okay. Men, sådan, men da jeg googlede det, så var det sådan noget, okay, det kræver... Det er sådan noget med, når du har det kort, så kan du ringe efter et privatfly. Ja, altså, du kan charter et privatfly, når du har det der kort. Jeg har haft en gæst, der havde det nede på lammet, men der gik det altså igennem. I'm just saying. Jamen, der var du lige lidt mere lige avanceret. Lidt mere avanceret. Det var typen af gæster, vi havde nede på Zweig. Vi havde den fattige musiker, der spurgte mig om... hey, Jonas, må jeg ikke lige låne fucking 7 kroner, mand? Jeg beder dig om det. Bare please 7 kroner, mand. Sådan, jeg kan tage dem fra drinks. Sådan, det, vi har fået i drinks. Sådan, kan du ikke gøre det? Jo. Det kan jeg godt. Lad os bare sige noget, Thomas. Jo, det kan jeg godt, Thomas. Men så må du ikke sige det til nogen andre, og du må ikke gøre det igen. Men det kan jeg godt i aften. Dagen efter, så kommer der en, som er god for 100 milliarder kroner. Altså, det var Schweiz ikke om en dag. Altså, det var så fucking syret. Men det er jo det, der er så fedt, jo. Ja. Det er jo det, jeg synes, der kan alt det være med, at man bare kan stå med et... Ja, de der black cards der. Og dagen efter kommer Josef, du ved... jeg skal lige tjekke, at der er penge ind til. Jeg skal, du ved, ikke? Man ved aldrig, hvad man får. Jamen, hernede på Schweig her har vi sådan, fordi vi ikke har Tuborg-klassikere og det der, så hedder det enten en stor lys eller en lille lys. Altså, fordi vi havde tre forskellige slags farve. Vi havde en lys pilsner. Vi havde en præsident, som den faktisk hedder for bryggeriet, som er deres stærke på 6%. Faden holder 5. Og en... ikke en gæstøl, men... hvad filen var der nu, vi havde? Vi havde i hvert fald sådan tre forskellige fadøl på anker. Vi havde normalt kun 2, men en gang havde vi den tredje. Men, så folk kommer ned og så bestilte en stor lys eller en lille lys. Og min gamle ejer Kim var, eller er, han lever stadigvæk, en kæmpe personlighed. Og folk hernede elskede jo ligesom at pisse ham af. Er han større end mig? Ja. Nej, det er han ikke. men I vil sikkert kunne passe det samme flotte tøj. Okay, på den måde. Ja. Jamen, jeg mener også i personlighed og sådan noget. Fylder han lige så meget rummet, som jeg gør? Ja, det gjorde han. Han fyldte mere. Hvorfor har jeg ikke mødt ham? Han fyldte mere. Hvorfor har jeg ikke mødt ham? Ej, det kunne være kvist at møde ham. Det var før din tid. Han var en stor bror. Ja. Han blev nævnt i bøger. Han blev nævnt i musikvideoer. Han var en kæmpe person. Han er en kæmpe person. Altså, jeg har nævnt ham i interviews. Altså, han er en kæmpe person. Ej, ham vil jeg gerne møde, skat. Han havde sådan en, han var meget sådan, og det kommer vi til, det ved jeg nævler med sidste omgang. Men han havde sådan en, så det siger jeg ikke nu, men han havde meget sådan markant måde at opføre sig på og være på og sådan noget. Han var sådan, så er sådan, når folk kommer op, når unge mennesker specielt, eller whatever, kommer op og var sådan, må jeg bede om en stor classics? Vi har kraftet med klassikeren, så må du finde et andet sted, hør du efter? Og så undskyld, og jeg siger mig, du kan få en stor lys eller en lille lys, okay? Det er tjekkisk, og sådan er det, ikke? Sådan men det er sgu da også sådan, jeg er. Ja, men det ved jeg, men det var bare genialt at høre på. Det handler bare om lampeskærmen, ikke? Altså, jeg vil sige, det er lidt ligesom, når italienerne kommer ned til mig og siger, hvad for en pizza kan vi få her? Hvor jeg bare sådan, prøv når du kommer ind ad døren, lugter der af pizza? Ja. Ej, det gør der ikke. Ej. Ligner det pizzeria? Nej, det gør det ikke. Der står godt nok Café Palermo ovenpå, men det kunne også være, at man skulle kigge på markisen. Ja. Det er derfor. Yes. Ja. Og så synes jeg, at den der havremælk, altså sådan, det der med, at folk kommer ind, sådan, kan jeg få en kaffe på havremælk, hvor jeg bare sådan, igen, kig rundt. Der er sort filter kaffe, og den er sort. Ja, og det er det. Få en Slivovic, hold din kæft. Det må du godt klippe ud. Det må du godt klippe ud, ja. Det,
Så der var noget kontant afregning af i forhold til, hvad der var og hvad der ikke var? Har I været inden for at kigge? Jeg har jo nemlig ikke engang været inden for at kigge. Jeg har faktisk downloadet et billede fra det gamle Zweig, som jeg gerne lige vil vise jer. Og det er... Velforberedt gæst. Det kan vi godt lide. Ja. Jamen, han er meget, meget tjekket. Men det er bare mere for at give et billede af, hvordan det Zweig... Fordi de har omrokeret derinde. De har flyttet en gang. De har flyttet rundt. Før var Zweig mindede rigtig meget om en time før. Det, der er lige sket, det er, der en person, der kommer ud, der griner dæmonisk, og så siger du hej, Vagn, og så peger han. Det var sgu da Jonathan, der er Vagn. Ja, og så Vagn er det helt gode drenge fra jeg startede. Nå. Så, nu har jeg været inde og se det. Hvor er det hyggeligt. Det er meget større, end jeg troede. Det er jo blevet større. De inddrog jo nogle af toiletterne. Ah. Men det var fordi, jeg spurgte lige, vi blev lige nødt til at klippe, fordi det regnede ind på os. Okay, og så spurgte jeg Jonna, som han jo hedder, i dagligdagen. Der røg karrieren. Så spurgte jeg lige Jonathan, var der også mad, dengang du var bartender hernede? Og så sagde du nej, og det er der jo nu. Nu kan man jo få mad her. Det kan man nemlig. Dengang altså Kim havde Zweig, der kunne man få popcorn og peanuts. Ja. Toast. Hvad med toast? Det kunne man lige der. Det er rigtigt. Man kunne fandme få toast lige der starte. Men det kunne man ikke efter et par år. Popcorn og simpelthen, jeg ved, på Vesterbro, sådan noget, det der, man kan være, Vesterbro tapas, det er peanuts. Ja. Ja. Vi tog 20 kroner, der kan jeg huske, for en omgang popcorn. Solgte det godt? Det solgte faktisk godt, fordi det der jo er ved popcorn og pizza, apropos, det er jo, at det er sådan noget, så lavede vi en, ikke? Og så skulle hele barnet af det. Det er lidt ligesom en Irish coffee. Og alle os ansatte, vi synes, det er pisse irriterende. Ja, præcis. Men det er ikke irriterende. Bare gå ind og fucking passe det op, og skænken lave en popcorn. Altså, det er fint. Altså. Men jeg kan huske, jeg tror, det var en fødevarestyrelses ting, det der med, i gamle dage, der kunne man altid få sådan en mikrobølgetoast. Kan I ikke huske dem? Med det der, der var sådan noget papir omkring, og så kunne man lige proppe dem i mikroen. Og jeg kan huske ud på Holstein, hvor jeg kom en del på et tidspunkt, der var det bare sådan, der var altid et vis antal, og de var væk efter den første time, så var der ikke flere toast. Ja. Kæmpe hit. Ja, sådan det var. Der var ikke smørbrød dengang. Mm-hmm. Nej. Men til gengæld, så måtte man altid tage mad udefra derind. Med ind. Nå. Ja, det er præcis. Så hvis folk sad og skulle se fodbold, eller sad og hygge sig eller sådan noget, så var de, hey, må vi købe en pizza? Selvfølgelig må jeg det. Og så der er sgu Credence lige nu. Prøv lige at høre. Ja. Jamen, jeg hører alt, hvad der foregår i baggrunden. Det er fedt. Så du sagde, når man sad og så fodbold, det var jo ikke en sportsbar. Er der skærme? Vi havde faktisk en stor skærm, som vi rullede ned til fodbold. Så det var sådan en stor ting, når der var store kampe. Altså, der var vi fuld personal, ikke? Der var rigtig gang i den. Og så synes jeg, det var fedt i min midt-20'er, fordi er der nok rigtig mange, som ikke synes om mig. Men jeg synes ikke særlig meget om fodbold. Det interesserer mig ikke særlig meget om. Så jeg tog altid bagterne, når der var fodbold. Så jeg kan bare til at tænke på, at der er andre, der tidligere har sagt... Du har også sagt, der var noget, du ikke kunne lide. Ja, jeg kunne ikke lide øl. Og se dig i dag. Ja. Man kan lære det, Jonna. Ja. Du skal bare tage med mig ud i parken og se fodbold. People change. People do change. Ja. No. Så var der en eller anden aften, hvor Danmark skulle spille landskamp. Og det var en stor kamp, fortalte folk mig. Og jeg tænkte, hvor det var, så gør jeg et eller andet hyggeligt ud af det. Eller et eller andet festligt ud af det. Så jeg hoppede sgu i et par Converse, sorte jeans, en blazer og rød butterfly. Jeg tænkte, nu kører jeg sgu all in fredag aften. Der var de her, jeg har været start 20'erne, og så var der sådan nogle 5 år ældre end mig. Meget nydelige unge mænd og deres nydelige unge damer. Som var simpelthen så søde. Og jeg kendte dem godt, altså jeg kendte dem lidt, fordi de ligesom var stamgæster hernede. De var så søde. Og det har de altid været. Og så til sidst, så kom de op, så sagde de, så kæft mand, nej, altså hvor der var, vi har virkelig hygget os. Og her er nogle drikpenge. Og så sådan gik de halvt ud af døren, og så kom de lidt tilbage. Og så sådan, prøv at, det kan godt være, det er lidt mærkeligt at spørge, men har du ikke lyst til at være bartender til Niels' bryllup? Så hvad med Niels? Altså, det er en af drengene. Jo, det vil jeg gerne. Så hvornår er det? Men det er her om 2 uger. Og, altså, det er lige herovre på Frederiksberg. Så siger jo, helt sikkert. Det, jamen, så vi bare komme ned og... Ja, vi kommer ned i morgen og giver mig information. Fint nok. Jeg tager dig over 2 uger senere. Og så siger du skal bare have det samme på, som du har på nu. Så jamen, det er fint. Det er cool. Jeg tager dig hen.
mega sød, mega dejlig aften, rigtig døj, rigtig så hyggeligt. Klip til 5 år senere, så møder jeg dem alle sammen til DMA, så har de lige vundet årets band, Minds of 99. Det er løgn. What? Ja. Wow. Så sjovt, altså. Ej, hvor grineren. Det var Zweig i gamle dage. Ja. Det var Zweig. Ja. Det var det essensen af Zweig, fordi det var, du ved, folk kom derned og var upræsentiøse. Folk var, nogle gange så stod jeg og kiggede en eller anden borgmester, en eller anden whatever, minister i øjnene, en kæmpe forfatter, en kæmpe skuespiller, kiggede alle mennesker i øjnene. Uh-huh. Der var ingen, jeg tænkte ikke over det, de tænkte ikke over det, folk. Uh-huh. Og det er det der forskellen på Kip den gamle ejer, dem som har det nu, og det er meget sådan, ja, de omsætter for selv så meget, det er et fucking hyggeligt sted at være nu. Men Kim gik, altså sådan, Kim var ikke den store sådan forretningsmand, med alt kaldet respekt. Han gik mere op i hyggen, og han gik mere op i... For ham var det vigtigt, at folk havde en god tid. Familierelation. Jamen, det er jo det samme. Altså, en ting er, at vi laver penge, men for mig er det jo også vigtigt, og det er jo også det, vi har snakket om 10.000 gange, der er mig. Det der med, at du kan komme ned og have dit frirum ned på larmet, og bare være Jonathan. Og det kan godt være, at du går og laver nogle ting, som gør, at du er en offentlig person til dagligt, men når du er nede ved mig, så er du min ven. Og det værner jeg jo sindssygt meget om, det der med... Jamen, vi har jo mange kendisvenner til fælles, som... Ja, altså, det har vi jo. Det bliver vi jo nødt til at være ærlige omkring. Men jeg føler sgu altid, at jeg prøver at lave et ret hyggeligt, stabilt frirum, hvor ingen behøver at vide, at folk er kendte. Men man er bare gæst, og man skal bare hygge sig. Og det var også det, Kim gjorde. Ja, præcis. Jamen, jeg sad nemlig lige og tænkte, om jeg skulle fortælle den her historie om en gang, hvor min Christian, min work husband, Mendes... Han også ringer til mig og siger, at jeg har en kammerat, der gerne vil holde 30 års fødselsdag nede på lammet med hans kæreste. Og jeg også, nå, jamen, det kan vi da sagtens finde ud af og sådan noget. Ja, men du skal nok være forberedt på, at der kommer lidt mennesker, Niklas Sahl og nu namedropper jeg alle vores venner her. Men er det okay, at vi lukker lammet og sådan noget? Jeg var sådan, prøv at jeg gør alt for ham, fordi han har været med til at starte lammet sammen med mig under Rekom. Og så var det jo Jonathan, og det var den måde, vi mødte hinanden på jo. Ja. Det var jo, at Jonathan faktisk valgte at holde sin 30-års fødselsdag. 30-års fødselsdag. Aha, 32. Jeg kan sgu heller ikke huske det. Men han holdt i hvert fald sin fødselsdag nede på lammet, og det resulterede jo faktisk i, at vi også holdt din fødselsdag på Rosengården sidst. Ja. Og det var fandernede med hyggeligt. Det var, jeg kan ikke huske så meget af den, men det var skide hyggeligt. Okay, jeg kan godt huske meget af den. Det var hyggeligt. Det var hyggeligt. Nej, det var hyggeligt. Det var hyggeligt. Det var skide hyggeligt. Og, jeg har først blackouts efter 1. Det var meget godt. Ja, der gik du sådan... Du gik jo, da vi lukkede 2, kan man sige. Ja, men så det er fint. Det har været en god aften. Det har været en god aften, skal der har været en time, hvor det har været all risk. Men det er det der, man bare får vendt tilbage til Søde Kim, som jeg synes, vi skal helt vildt meget name droppe, hvis han er så nice. Altså det der med, at man prøver at værne lidt om folks privatliv, men stadigvæk fedt, at man kan mødes i rummet og snakke om de der forskellige ting, man nu går og laver, ikke? Det var nemlig rigtig fint, fordi jeg startede som 19-årig, så det havde jo lidt rejseri rundt omkring, og lidt tidsfordriveri, og unge mennesker kalder det sabbatår. Og så gik jeg på HF, og så gik jeg på skuespillerskole, så alt sammen, mens jeg ligesom havde vagter på Zweig, ikke? De her fucking dejlige mennesker, som var stamgæster, og som ligesom var plus 50 hernede, de sådan mødte mig som 19-årig. Og pludselig så kommer første sæson af Shit Happens ud, og så er vi med i alle aviser, som de sidder og læser foran mig, når jeg har vagt. Altså, det var sådan helt absurd. Ja. Sådan, Jonathan, altså, der er et billede af dig i avisen med, hvad har du gang i? Hvad render du nu rundt og laver, Jonathan? Kan du huske den der skuespillerskole, jeg har gået på de sidste 3 år? jeg har sgu ramt jackpot. Ja, altså. Og det er mere den der sådan, hvad fanden laver du ja, nu, ja, ikke? Ja, men det var bare altså. Det, der var så fint ved det. Sådan, alle de efterfølgende år var jo ligesom bare, at sådan, de ændrede overhovedet ikke adfærd. Jeg var stadigvæk bare Jonathan. Jeg var stadig bare sådan, Jonathan, der får mig også kåben på. Sorry, Vagn, sorry, yes, du har ret. Sådan, skal ikke mig ny. Sorry. Altså, det var sådan, det var... Og bare sådan kiggede mig i øjnene og spurgte mig, hvordan har du det? Ja. Hvordan går det? Ja. Der var ingen på nær sådan... gæster, som var hernede en aften på et halvt år, som sådan så mig som noget anderledes end Jonathan som bartenderen, eller bartenderen, der var på arbejde. Altså, men, og det elskede jeg det sted for.
Men måske er det det, som de brune værtshuse, eller den her type værtshuse, præcis, kan, at man er lige, men man er sig selv. Ja. Altså, og man er sig selv, ikke? Altså, vi har talt om tidligere det her med, at noget af det, der overraskede mig mest, at begyndte at lave de første episoder, det var jo det her med at se de der 55+, og så se de 18-23-årige, og så se, hvor meget de egentlig har til fælles. Og hvor meget de begge to, altså alle aldersgrupper, synes, det er fedt at gå på værtshus, ikke? Ja, og man kan lære noget af hinanden, og man kan få noget ud af hinanden. Men det er sjovt for mig at høre, Jonas, det her med Zweig i dag, fordi når jeg kommer ud i dag som gæst, nu har jeg jo ikke været her før, desværre. Det er jeg faktisk lidt ked af nu. Der virker det meget caféagtigt for mig. Jamen, det er der også nu. Ja, præcis. Og der er en kæmpe forskel. Og det kan jeg jo lidt godt høre, ikke? Altså, jeg kan høre, at det var et sted, jeg ville synes var konge. Det var nu synes jeg, andet. Det virker meget caféagtigt. Når du kommer ind, kan det godt være lidt mere brunt. Men herude er det jo... Altså, nu sidder vi jo udenfor, det tror jeg, alle folk godt ved. Men det virker jo surt. Og det der med, der er mad og sådan noget, ikke? Men det er to forskellige steder. Jeg vil sige, stedet er det samme. Navnet er det samme. Hvad er åbningstiderne herude, må jeg spørge om det? Jamen, det er... Eller i hvert fald, da jeg arbejder her, jeg er rimelig sikker på, at det er det samme. Men det hedder søndag til torsdag 12:01. Så havde vi torsdag 01, og så fredag lørdag 02. Okay, så det er ikke vildere end Lami? Nej. Nej, okay, sygt nok. Kim havde faktisk 05-bevilling alle år. Ja. Han havde også rygebevilling alle år. Men han valgte ikke at bruge nogen af dem. Okay. Med vilje. Ja. Men lige da Zweig startede i start 90'erne, der var det 08 eller sådan. Altså, der var det helt sindssygt. Hold da. Der var det mormandshus. Der stod dørmand udenfor, og det var crazy. Altså, når jeg hører Kim fortælle om, da han startede. Altså, han startede med, at det her, altså Zweigs bygning, som er lige ved Frederiksberg Have, ud til Smallegade, var en bærejomfru. Og så blev den sat til salg. Kim havde lidt stusset over det. Det kunne være lidt så sandt en anden dag, at åbne værtshus og sådan noget. Så tog han til Kid og var rundt på en masse bryggerier, fordi han elskede øl. Altså, kæmpe ølkondisseur, ikke? Så var han sådan, satans også, det her øl smager pissegodt. Jeg køber nogle fustager med hjem. Så tog han fustagen alene med på et tog hjem til København. Går hen til det her sted og fucking køber det. Og bare sådan, jeg åbner en bar. Altså, og bare lave en aftale med det her bryggeri om at fortsætte det her tjekkiske øl, som i start 90'erne var sådan noget, hvad fanden er det for noget snopperi, potato-pis. Og så kom det bare langsomt, blev Zweig bare Zweig. Men i starten var det et morgenmærshus. Så fik han lidt mere styr på det. Altså, hvis man vil det, men det, sådan, han, det gad han ikke lige. Så han fik lukket ned på det, så blev det lidt mere normalt sådan værtshusstemning. Men det, jeg synes, det er ret imponerende, det der med, at man kan starte en bar, som ligesom, som er sådan en forlængelse af ejerens personlighed på en eller anden måde. Og det var det, som Kim formåede, og også de steder, jeg elsker at gå på rundt omkring København, er jo tit en forlængelse af personen, af den ejers personlighed. Ejeren, eller særlig bartender. Se, så har vi et problem. Eller også har vi et problem. For jeg kan ikke lide øl, og jeg kan heller ikke lide jazz. Nej, men så er du nok en bedre skuespiller, end jeg er. Fordi, ved du hvad jeg kan, skat? Jeg kan have venner, der godt kan lide jazz. Og det, jeg synes, der er så dejligt, det er jo for eksempel, når du ringer og spørger, om jeg er på larmet, så kommer du mest, fordi at du gerne vil sige hej, men du kommer også for at sidde og høre jazz. Og nogle gange, så kan Jonathan jo finde på at komme ned og købe møl, og så sætter han sig op, hvor jeg ikke er. Altså sådan, han sidder og hører jazz. Det gjorde vi jo også i søndags. Selvom vi sad nede ved bordet, så sad vi jo stadig hver for sig. Ja, præcis. Men Jonathan sætter sig op i jazzrummet, som jeg kalder det, og hører jazz, og så sidder jeg nede og holder op, ikke? Og så når det jazzen slutter, så kommer han ned og fester. Ja. Ikke? Men altså, de kommer jo også fra musikken, mine venner. De synes, det er vildt fedt at høre jazz. Og jeg elsker, at jeg kan tilbyde et sted, hvor jeg er, men der også er jazz. Og jeg kan godt lide jazz nogle gange. Det er også dejligt. Vi har jo nede på Zweig. Jeg ved ikke, om de har længere. Det tror jeg, de har. Men vi har i mange år haft, faktisk lige så længe jeg har været ansat, en juleøl, som hedder Flæffe i daglig tale. Hvad hedder den? Flæffe. Altså, også tjekkisk? Ja, fra samme bryggeri. Den holder 7,5% som minimum. Og så har den, det er vores teori, mine venner er meget klogere end jeg. Deres teori er, at der er malurt i den. Og vi har også bartender hørt rygter om, at der er malurt i den.
Og vi har også fået at vide, Kim, at den brygger videre i fustagen. Så når vi får den her, så er den rigtig, rigtig vild. Ikke? Den kommer sjovt nok omkring juletid. Og de her gæster, som da jeg arbejder hernede, kom ned og sagde, jeg har fået den her jule, må vi ikke lige prøve den? Så, ja, det må du gerne, skal du have en stor? Det vil jeg gerne have. Ja, det må jeg lige prøve. Kommer de op anden øl, så er de fulde, ikke? Og så beder de om en til. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg er blevet fuld på den her, men det er fint. Så går de efter træet, ikke? Den anden gæst, det er den første, det er den okay. første stereotyp. Den første type, ja. Den første anden type. Den anden type, han kommer op og siger, goddag. Hvad er det for en flæve, I har? Jamen, det er vores jule. Så hvad er det for en? Altså, jeg vil faktisk ønske, at jeg var brygger, fordi så kunne jeg fortælle dig præcis, hvad det er. Men jeg vil hellere fortælle dig det i metafor, kvæg mine erfaringer de sidste mange år. Det er en smuk dame, hvis det er en mand, der bestiller. Det er en smuk dame, der kommer ind her på Svej. Hun forfører dig rigtig meget, og du bliver drevet med hele aften. Lige indtil hun vender dig om og stikker en stor, fed, tyk kniv lige i ryggen på dig. Og så skal du hjem. Det er flippet. Og så siger han, det vil jeg gerne prøve. Men ærligt, prøv at høre, det er sådan, den er. Den er sindssyg. Wow. Altså, der gik et rygte om, at rekorden for flest flæve var 6 eller 8 det er på en ikke, aften. Det er jo ikke særlig meget. Nej, men du har ingen idé mere. Det er en sindssyg. Men det er bare en anekdote hernede. Det var så crazy, vi var men dengang. Men jeg vil våge påstå, at det der for eksempel, det der burde være signaturøllen. Den lyder som om, der er meget mere historie i den, end den her, vi sidder og drikker nu. Som faktisk er fremragende, sagde hende, der ikke drikker øl. Der er også meget historie i flæffen, men den er der kun om julen. Og det, der var vildt med flæffen, det var kun sådan noget, folk kunne kun holde tre i sig. Altså, så skulle de hjem. Altså, det var ikke engang, om de havde drukket shots på siden. Der var ingen, der gjorde det. Der var tre øl. Giv mig hjem. Har du aldrig prøvet det der? Fordi det her, jeg prøvede med Golden Naked, den er også 7,5, ikke? Det der med nordmændene, ikke? Der sidder der og holder juletamtam på, og så sidder de der og drikker. Og lige pludselig, den ene, han er nemlig også sådan, nu skal jeg hjem, så rejser de op og falder. Ja. Altså, de falder bare, og så skal man sådan ned og samle dem op igen, og du har fået 5 Golden Naked. Det er ikke godt. Jeg vil kun optage podcast på hver sekund. Jamen, det er så laid back, ikke? Jamen, det er så hyggeligt. Jeg skal lige finde min podcast-stemme igen. Du skal lige finde din Lars Klingers. Du har lidt en podcast-stemme. Ej, nu kommer der en ny omgang. Service. Nu kommer der en ny omgang, og det, ja, vi ved jo ikke, om det er sidste omgang. Du er for stor. Ej, det er det kraftedeme. Det er aldrig sidste omgang i mit selskab. Vi er måske nærmest først ved at gå i, gang, tror jeg. Jeg ved ikke helt. Det er sablen nogle specielle glas, det her. Ja, hvad er det for nogle... Det er ikke vant til at se, det er vildt. Det er Mirsjus. Det er sådan en Mia Vodka. Jeg fik mig en Mirsjus, men ikke helt rigtig. Det var ikke en helt rigtig Mirsjus. Men Mia, du sagde det i den podcast, jeg lyttede til, hvor du var med det hvide larm, hvor du var sådan, vi er både din bedste ven, din psykolog, din psykiater, din læge, vi er alt, altså som bartender, det, ja. Så man er jo en eller anden form for, og det er jo også derfor, at jeg kan relatere meget til Jonathans profession nu. Man har jo en eller anden facade på, og man er jo en eller anden form for skuespiller. Jeg er en, der skulle ikke en skid. Jo, jeg har førstehjælpskursus, men man gør bare ting. Og man står der og lytter til en eller anden, selvom man synes, han er den største klaphat i verden, så står man der og siger, nå, okay, jamen, det er jeg ked af, at din kone er gået fra dig. Skal du lige have et shot mere, ikke? Altså, man bliver jo nødt til på en eller anden måde at have alle de her hatte på, fordi det er det, der gør en god værtshusbartender frem. Altså, og nu snakker vi i forhold til bartender på Søpavillonen eller whatever. Der handler det bare om at sælge nogen. Altså, det er bare robotarbejde, skulle jeg til at kalde det. Det er ked af at sige, fordi nu skal jeg ikke såre dem, der arbejder derude. Jeg vil sige, at hver gang jeg får fremstillet en rolle, altså, har du lyst, eller en casting, så en af dine, så bliver jeg selvfølgelig altid meget nysgerrig, og så kigger jeg på rollen. Og hver gang jeg har kigget på den rollebeskrivelse, der nu er, så går jeg tilbage til Zweig. Og så kan jeg altid finde en gæst eller en samgæst, og det er den. Altså, også af gæster, som bare har været dernede i 3 timer på de 10 år. Jeg går altid tilbage. Det, altså seriøst, jeg nu startede med shit i
13, vi er i 23, i sidste 10 år, så har jeg gået tilbage til hver evig eneste rolle, så har jeg gået tilbage til en, jeg har mødt nede på Svej. Det synes jeg er fedt. Det synes jeg faktisk er ret fedt. Jo. Men det er jo det, som bartenderjobs kan. Præcis. Og det fede er, at du kan garanteret finde nogen, der har nogle af de der karaktertræk, ja. Ikke? Jo, og jeg tager, og jeg har nogle gange, altså det er sjældent, at den er ren i en person. Det er tit, hvor det er sådan, okay, jeg tager lidt for X, jeg tager lidt for B, den er god. Så tager jeg 40 fra Z, det er rigtigt. Så tager jeg 5 fra, 7, nej, fordi han sagde lige det der, 7 fra, altså sådan, så sidder jeg og har sådan en dialog med mig selv om sådan, okay, hvor er det, den startede, hvor karakteren, altså okay, han er det her. Og ved du hvad, så griner lige nu, jeg gør det, med alle dine karakterer, som vi jo ved, jeg godt kan spille bedre end dig. Sådan en konkurrence har vi også lavet en gang. Okay. Han gættede ikke, da jeg var dem. Jeg gættede alle sammen, da han gjorde det. Så jeg er bedre skuespiller end ham. Det ved vi godt, du er. Nej, men nu sidder jeg og gør det med alle mine gæster. Mm-hmm. Igennem tiden, hvor jeg tænker, okay, ham der A, ude fra det her værtshus, han er totalt sabbe. Sabbe. Og ham der, han er totalt, du ved, Mads. Og jeg kan gøre det samme. Mm. Det er fandme griner nok. Men det er nok. Det, jeg har gjort de sidste 10 år. Nu kommer jeg til at gøre det resten af mit liv. Det er en kæmpe hemmelighed, der er ikke nogen, der ved. Altså sådan, folk er sådan, hvor har du fundet den karakter? Ja, på Zweig. På Zweig. Folk altså. Det er enormt fedt, at vi altid sådan runder af med det der sidste omgang. Ikke? Og nu kunne jeg jo se, men det der er sjovt, det er, at jeg føler, at vi gør det meget alle sammen på samme måde. Lidt. Nu så jeg det der klip, du sendte til mig, hvor du havde taget mig i det. Ikke? Ja. Han gør jo præcis det samme som mig. Er der ikke særlig travlt, så går han rundt og siger det. Ja. Er der rocker fulde mennesker, så står han også bare og gjaller. Ikke? Altså. Der er forskellige måder. Hvordan kaldte man sidste omgang, dengang du var her? Kim, vores kære gamle ejer, han havde en ting en halv time inden det lukkede, hvor han råbte, mine damer og herrer, så er der sidste omgang. Skynd jer, Bjørn! Sådan noget, ikke? Lignende. Min approach var måske mere sådan, som du lige har sagt, mere, at man, altså, hvis der bare var borde, så gik jeg ned og sagde, hey, det sidste omgang. Og, fordi vi havde sådan en ting, det var ikke et kvarter, før vi lukkede, det var en halv time, fordi vi lukkede kassen et kvarter før. Så man havde lige et kvarter til at bestille, og så lukkede vi kassen et kvarter før, og så kunne vi lukke klokken det tidspunkt. Klart, at vi lige skulle rydde af, og så videre, så videre. Men det var sådan en halv time før, som sidste omgang. Og så kunne folk komme op. Og hvis de kom for sent til den sidste omgang, ja, så kunne vi godt lige, hvis ikke vi var gået i gang med at lukke kassen. Men som udgangspunkt et kvarter. Prøv at tage den lidt videre. Hvor er værtshuskulturen på vej hen i dag? Jeg tror desværre, den er døende. Jeg er overhovedet ikke enig. Ej, altså hvis du går ned på lammet nu, så kan du sgu da se, at alle youngsters... Altså jeg står der og beder mere om ID, end jeg beder om ikke ID. Jamen der er jo flere og flere værtshus, der lukker rundt omkring. Jo, ja, okay, det er måske rigtigt. Men jeg føler, at sådan noget som det, vi har gang i nu, det er med til at holde det kørende. Jeg har også tænkt mig, at når Nikolaj han nu er stukket til vejret med det sidste omgang podcasten, så skal vi til at lave fjernsyn. Jeg har en veninde, der gerne vil lave fjernsyn. Altså, vi skal bare have det ud, og jeg tror, at jo mere det der med, at de unge, de synes, det er fedt at sidde og rafle, i stedet for at gå på floor. Altså, det kræver, at du holder op med at gå på sø hele tiden, ikke? Okay, men der skal to om at tango, ikke? Du skal holde op med at gå på sø. Jeg går ikke med dig på sø. Nej, der skal to om at danse. Er vi enige? Okay, nej, det er faktisk løgn. Nej, vi er Det er faktisk løgn, for man kan godt danse alene. Du siger det bare sådan her. Der skal to om et ægteskab. Ja. Så hvis X i ægteskabet har lyst til billige bajer, så kræver det, at Y serverer billige bajer. Men hvis Y, som er værtshusejerne, vælger at sætte priserne så tårnhøjt op for at overleve, hvilket de er tvunget til af samfundet, og huslejepriser og hejer, som gerne vil tjene masser af penge på ejendom osv., jamen altså, så har vi et problem, fordi så står X tilbage, partneren, og er sådan et, men hvor skal jeg så gå hen? Hvis der er nogle unge lyttere, som bliver sådan tørstige af at lytte til vores podcast og sådan, mine venner, alt med måde. Der føler jeg på ingen måde, at det er det, vi gør. Jeg føler, at vi siger, lad være at gå på floor, gå på værtshus.
Nej, men min pointe er bare, alt med måde. De unge mennesker går ud alligevel. Vi vil bare hellere have, at de går på værtshus, 100. end at de går på floor. 100. 100. Det er meget federe at gå på værtshus. Men også, at man måske, som Jonas siger, tænker over, hvor meget det så er. Altså for eksempel, da vi var snakket sammen i søndag, så siger du, jamen, du har nogle gæster, som tager 3 øl, og så tager de en alkoholfri øl. Yes. Og det er jo en fin måde ligesom at tage det lidt roligt på, ikke? Hvis man gerne stadig vil bevare noget af smagen. Gør det af med den? Ja, jamen, og så har vi jo dem der, altså, og det er jo det, jeg prøvede at sige før, det der med, at jeg har jo Jørgen, som jeg også namedroppede sidste gang. Elsker Jørgen. Jørgen er 94. Jørgen kan Jørgen, ikke tåle... Ja, Jørgen elsker Jørgen. Ikke, ja, elsker Jørgen. Vi elsker alle sammen Jørgen. Han valgte jo at gå fucking i byen nice. med Jonathan sidst, i stedet for at blive ved mig. Fordi at Jonathan, han skulle videre, og så var han sådan, fuck dig, Mia, jeg skal med Jonathan. Jørgen er en frisk fyr på 94. 94, ja. Ja. Men han ved jo godt, hvor han selv er i hans alder nu, så nu drikker han alkoholfri øl, men han drikker til gengæld 7 Classic 0, når han er på lammet. Men fordi han elsker det sociale i det. Mm. Han kommer ikke for at blive fuld mere, fordi han ved godt, han kan ikke tåle det. Han er en ældre herre efterhånden, men han er jo fandme friskere end os, og danser mere end os, og fester mere end os. Men han gør det jo i en alder nu, hvor han godt ved, at det er bedre at drikke alkoholfri, og så skal der selvfølgelig være noget til ham også. Og det er der til alle jer, der ikke har lyst til at... Altså, man kan sagtens gå på værtshus og hygge sig og være i stemningen, uden at drikke sig pattestiv. Det kan man, og det synes jeg er vigtigt. Du har fri nu. Ja, du behøver ikke sælge. Du har fri. Ja. Dig, mand. Nå. Det tog så 3 timer i dag. Men skal vi ikke... Ja, vi slutter lige af med at slutte. Vi skal lige have en krammer bagfra. Nikolaj, ja. Tak for en fucking dejlig podcast. Det her var den bedste. Ej, jeg føler mig holdt udenfor nu. Vi kommer rundt. Jeg er ikke færdig med at sige tak, Mia. Jeg skal ikke lege ad. Mia. Jonathan, tak fordi du gad og inviterer dig selv. Det var sindssygt fedt, at du gad at være med i Nikolajs podcast, som jeg vil overtage. Jamen, det kan jeg godt mærke. Hun skal ikke med i morgen. Nej, jeg skal ikke med i morgen. Det var fandme fint. Og du skal heller ikke med på fredag, når det er rundt på Vesterbro. Jeg skal overhovedet ikke med, medmindre jeg inviterer mig selv, ligesom Jonas han gør. Det har aldrig været godt at invitere sig selv, men i aften Det var godt, du gjorde det i dag. Så farvel og tak for i dag. Tak for i dag. Det må du godt klippe ud. Tak for i dag. Tak for i dag. Tak for i dag. Hej du, det er Nick her, værten på podcasten Sidste Omgang. Først vil jeg sige tak til dig, fordi du lytter med på mit lille hobbyprojekt Sidste Omgang. Det er jeg rigtig glad for. Jeg vil også blive meget glad, hvis du vil gå ind på din podcast-app, eller hvor du nu lytter til Sidste Omgang, og give mig 5 stjerner for podcasten, hvis du altså synes, jeg fortjener det. Dernæst så kan du følge mig på diverse sociale medier. På Instagram skal du søge efter Sidste Omgang, og på Facebook hedder hjemmesiden, ikke så overraskende måske, Sidste Omgang. Jeg er også på TikTok under, ja, du gættede det, Sidste Omgang. Til sidst så vil jeg sige, at hvis du godt kan lide podcasten, så send et link til nogle af dine venner, eller måske en gammel skolekammerat, som du engang gik meget i byen med. Jo flere, der lytter til podcasten, jo bedre mulighed har jeg for at udvikle programmet og finde på nye og gamle værtshuse og barer, fyldt med originale historier og spændende personer. Det var alt for denne gang. Vi høres ved, når det er tid til Sidste Omgang.